Vi har fået lov til at komme backstage på MGP 2024. Så kom lige med. I den her kæmpestore lastbil er kontrolrummet. Det, man bruger kontrolrummet til, er at klippe mellem kameraerne. Og fortæller værterne, hvad de skal sige. Det her papir, det er ret vigtigt, fordi at dem, der tæller stemmerne, de skriver ned, hvem der har fået flest stemmer på den her. Og så giver det til dem, der sender det ud i tv. Det var om dagen. Velkommen til makeup. I dag der skal vi lave en masse makeup for alle de søde børn. Highlighter, lipolie, glimmer, klamme negle. Her hænger alt det tøj, som deltagerne skal have på til MGP. Og det her, det er så den Vika, hun skal have på. Det her, det er scenen. Alle de her små klistermærker, de viser, hvor værterne skal stå. Til selve showet bliver de skiftet ud med sorte, men hvis du holder rigtig godt øje, kan du måske se dem i dit tv. Det her, det er Andreas. Hvad laver du, Andreas? Jeg er rekvisitør. Det her, det er tidsmaskinen. Det her, det er vores ulykkehjul. Hej, der er onkel Rai. Hvad med I? Vi er praktikanter. Praktikanter? Det kan være, der kommer og siger, security! Få lige her ud! Hvis I synes, det var fedt at komme med backstage, så sender konfetti afsted i kommentarfeltet. Og husk at følge for flere videoer.